Du ser det? Ja, bare roligt, bare snart. Hej og velkommen. I dag så starter en ny serie, der hedder Mad med TP. Det er en ny serie, som jeg vil lave. Jeg ved ikke om ugen eller sådan noget, hvor jeg har en gæst med. Og i dag så har jeg min bedste ven i Lukas med. Ja, okay, det er fint. Du må gerne tage den herned. Sådan der. Det her, det er min bedste ven, og han er specialist i det her madting. Så han vil guide mig igennem det her. Så nu vil jeg præsentere ingredienserne. Okay, første ingrediens, som er hovedingrediensen, det er en banan. Og anden ingrediens kommer fra TP skid, det er ost. Og tredje og sidste ingrediens, det er remoulade. Og nu vil vi begynde. Okay, så nu kommer vi til det sjove. Jeg skal få bananen ud af bananskralden. Men der er bare et lille problem. At jeg må ikke bruge en kniv for min mor. Så... Lukas, kan du ikke lige give mig skeen? Og så skal vi bare finde ud af, om vi kan sådan få det ud her. Okay, så nu har vi ligesom fået hul, så vi skal bare have resten ud sådan her. Nu er vi der næsten. Okay. Okay, så nu skal vi bare komme til næste step. Så nu tager min bedste ven Lukas videre til det næste step. Så begynder bare. Ja, vi vil starte med at tage remouladen på bananen. Sådan der, det er nok. Og husk at putte låget på, fordi så bliver min mor stikker fra os. Ja. Videre til tredje step. Ja. Så nu er vi kommet til tredje step. Vi skal bare til det her parmesanost, og så skal vi dryste lige så stille ud over vores fine ret. Sådan. Så nu vil vi være ved vejen til. Vi skal bare lige have vores mad stegt. Det skal være ud over det hele, så det bliver rigtig godt stegt, så man kan smage varmen. Det er simpelthen perfekt. Perfekt. Tak. Hej. Og nu rykker vi over til bordet. Så nu er vi kommet til den spændende del, at vi skal smage på vores lækre mad. Bare kom. Til de to herrer. Jeg tror, jeg tager lidt af det her ost. Det ser virkelig lækkert ud. Okay. Det smager godt. Ja. Så Thomas, hvor meget vil du rate den? 1-10? Helt klart min kvart. Bare Hvad med dig, Lukas? Ja, jeg vil ikke 3-4. Okay. Okay, hvis I vil se flere videoer med det her madlavning, så skal I bare like og subscribe til min kanal. Og så kan I se mig i den næste video. Så skål, Lukas. Det var dejligt at se dig.
Og hej Lukas.